Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Vi er her igen, og vi er startet op igen. Vi har holdt en lille pause. En meget stor pause. Meget stor, ja. Vi har slettet alle vores videoer, gjort hvad vi kunne for ligesom at starte op på ny. Ja. Ja, og det vil vi så prøve at lave videoer nu igen. I dag, der vil vi lave, for det kun er, at vi starter op igen, så vil vi gerne lave challenger. Yeah. Og vi har kun to challenger. Det første, vi skal, det er at se, hvem der kan drikke et glas mælk hurtigst. Ja, det er sådan, jeg lige mig. 3, 2, 1, nu. Der er en lille gris i mørket. Færdig. Ja, da. Ja, nu er jeg ikke drikke hende. Ej, det er færdig. Det var mig, der vandt. Den næste udfordring, som er, at vi skal se, hvem der kan have mest chili ind i munden. Nej, ikke chili. Kanel ind i munden. Men jeg tror, det her det er sådan noget med chili eller sådan noget. Det dufter også lidt, som om det er chili. Så sådan lidt. Chili, kanel, kaj, kanel. Nej! Nu bliver der Maria chili ud af hele hendes vindueskarm. Jeg skulle aldrig have taget det dumme låg af. Det dufter faktisk ret godt. Ja, det dufter af chili, synes jeg. Jeg fik den op i næse. 3, 2, 1. Hvor? Og nogle gange, måske kommer vi også til at lave videoer hver for sig. Ja. Vi regner også med at komme til at lave videoer hver for sig. Ja. Men det var egentlig bare det. For den her video. Og så ses vi forhåbentlig i vores næste. Er du klar? Hej hej. Hej hej.